Hej alle sammen, mit navn er Alexander, og i dag der skal vi kigge på en meget, meget mærkelig sko. Den her sko er lavet af Mischief, som både har lavet Jesus-skoen og Satan-skoen, som begge to er vildt kontroversielle. Kassen er mega, mega stor. Man kan faktisk se, at det faktisk er et collab med rapperen Tyga. Og så på kassen, så er der en bølget baby på en Segway, som falder. Wow, der er sådan en kort med. Det er sådan en fod, som er blevet cuttet af. Og så er der deres Instagram, tror jeg, og ja. Yeah. What the f***? Det er så tydeligt, at man bare kan se det par Vans old school, som bare er smidt ind i en mikrobølgeovn og totalt smeltet sammen til et eller andet. Totalt mærkeligt. Faktisk, så lad os lige sammenligne med et normalt par Vans. Dygtig! Der er ikke så meget at sige til det. Hvis vi kigger på det, så er det tydeligt, at de har brugt fuldstændig samme materialer. Bagpå så har den de røde tags med logoet på, hvor Mischief selvfølgelig bare har den der mærkelige baby. Det skøreste ved de her sko, det er, at hvis vi kigger i solen, jamen så fraskriver Mischief sig faktisk alt ansvar for, at hvis du går i den her sko og, lad os sige, falder ned ad en trappe, fordi de er så bølgede og svære at gå i, jamen, så er det din egen skyld, hvis du kommer til skade eller potentielt dør. Så, ja, yeah. Lad være med at gøre det. Skal vi prøve dem på? Ja, vi prøver dem på. Jeg tror, det bliver sygt mærkeligt her på. De er faktisk helt flade indeni. Jeg tror det ville være sådan der bølget indeni, men de føles faktisk... Wow, okay! Og jeg tror, det er nemt at brække anklen. Prøv at se, hvor nemt de går sådan der falder til siden. Lad mig lige prøve de andre. Fuck, jeg var lige ved at falde. Comfy nok, men de er bare alt for store. Men skriv ned i kommentaren, hvad I synes. Det var alt for den her video. Jeg håber, I nød den. Husk at subscribe til mig, husk at like videoen. Og så skriv også, hvad I gerne vil se næste gang. Peace!